Hej. Hej. Her er vores kanal. Det er god med Meget ulæg. stolen derovre på bøden eller noget. Nej, det var Lige nu, hvor vi laver virkelig dårlige vlogs, fordi vi keder os, vi ikke har nogen venner. Og, Vi mangler en af vores venner. Matt, han har er ikke. Han har ikke lige nu. Nej. Vi starter på ham. Det var. Men nu har vi sikkert begyndt at spille noget burum og noget soda. Ja, så det henter så kan I se os øve. Sjovt. Ja, rigtig sjovt. Vi ses lige om. Ja. Så. Skal man arbejde? Duo og cola. Eller jeg har drukket noget af min, faktisk. Rigtig lækkert. Ja. Yes. Okay, jeg kan godt lide at krydde den helt sammen. Ja. Inde på vores kanal. Vi sviner da ikke sådan en tur. Men jeg har glemt min biler. Men inde på vores kanal vil vi lave gaming-videoer. Parodier, sketches, sange. Lugter sange i virkeligheden. Det var også rigtig godt. Og meget mere andet. Så ja. Det var godt det. Hvad laver vi? Rigtig sjovt at se os blive op og klar. Ja. Det var meget godt. Varmehavs. Det er værst. Allerede. I Danmark. Ingen venner. Klokken er sådan 8 eller et eller andet. Vi ses om lidt. Ja. Så ses vi i Canis der, ikke? Hej. Hej. Så er vi i Canis så. Og lige om lidt har vi noget slik i hånden. Vi ses. Nu har vi fået slik. Men vi er gået lidt væk fra Canis så, fordi at, der kom en fuld mand. Og han forstod ikke en skid. Ja. Men vi vil så komme hjem, og så vil vi slutte af der. Ja, vi ses. Yes. Hej hej. Hoi. Hej. Så er vi kommet hjem. Jeg har faktisk ikke ude med fuck den op. Jeg går med musik på, og vi sidder bare og har spillet lidt Minecraft. Så ja, det er faktisk sådan vores første video. Ja, og jeg håber, I kan lide den, og alt det der. Fucking hår i hovedet, mand. Bollehår. Det er meget pænt. Jeg har sådan nogle bolle. Men vi har tænkt så... Ja. Vi har tænkt os at slutte videoen af her. Hvordan fuck fik du den op? Og vores bolle fede i slik. Ja. Og vi har også... det er 3. dag i træk, vi får fast food til aftensmad. Sådan. Jeg fik den op. Faktisk godt. Ja. Jamen, du får i hovedet. Ja. Hold du for... Nå, okay. Men, vi ses. Ja. Hej. Hej.